Lapper du ved tøj? Jeg har ikke taget noget. Hold. Prøv lige at køre frem. Der ligger tøj, når det er dit, når det er hans. Jeg kommer Okay, lige om 2 sekunder, guys. Kom, man er skyder. Kan I se det? Høj, det forsvandt bare ned gennem gulvet. Så kom. Nå, okay. Så er ikke noget tøj. Fuck det. Må de godt gå på os nu, så mener du? Fuck Hvad? Lad os gå tilbage til grinerne lidt. Må de gå på os, hvis de ser os? Det tror jeg ikke, de må. Vi siger bare, at vi er nogle andre. Hvordan fuck hvis vi bliver stoppet, så får vi bøder oplyst, vi får konfiskeret vores våben, fordi vi ikke gun license har. Okay, det er første gang jeg ser regn i spillet. Ved, der er ikke regn på min. Højre. Jeg har point på et Jeg marol. ligner tank, hvis du har brug for det. Nej, det gør jeg næste gang. Hvad guys? Vi er nede og rappe en mere, tror jeg. Hvor mange penge fik du egentlig? Jeg ved det ikke. Var den overhovedet færdig? Jeg ved ikke engang, hvorfor det var, jeg egentlig blev skudt på. Der var ikke engang startet RP. Jo. Var der? Vi stak jo af fra dem, så må de kunne skyde mod os. Hvad? Men de skal da råbe, Vi stop røvede- det Ja, politiet. de skal da stadig råbe efter os og sige hænderne op over hovedet eller et eller andet. Det skal mener du jeg med ikke, en de skal. det skal de da med en gasstation stadigvæk. Det var det ligesom med den anden der med Der banken. kører en politi ned med gasstationen dernede, hvor vi bare blev nede og råbe. Eller en... Vi kører ned nu. Nå, det er en grøn Subaru i hvert fald. Også. Ja, de er lige under mig. De har taget pengene, så what the f... Det må de sgu da ikke. De har jo ikke engang været ude af bilen jo. Pengene bør gerne ligge der, hvis du Nej, døde. fordi jeg er blevet skudt allerede inde ved gasstationen jo. Var det der, du døde? Ja. Nej, jeg døde der på hjørnet, og hvad hedder det? Der var hegn der. Jeg er lige tilbage. Så bør der gerne ligge en kuffert. Eller de der pengesedler. Der kommer en police nu. Jeg kan se. Kør. Ikke kør offroad, ikke kør offroad. Altså, man ikke tager os nu. Det er en ting, der er helt sikkert. Noget penge, han har ude. Jeg så bare op. Hvad må vi køre? Hvor vil du må Fucking kør. køre? Jeg har Blå. også husket at tage min backpack og alt det der. Ja, jeg tror, alle ligger Åh, fed, Jeg mand. tager bare lige den her nu. Policemanden kører videre mod mig. Så... Hvordan kan du se? Nej, han Hvordan, vender op, hvordan han kan du vender se? op, han vender Der op, er han vender op. den anden kører med os nu også. Ja, men han vender om, ham der den grønne. Begge kører vi også. Der bag han holder øje med os. Begge holder øje. Ja, jeg bare gik. Helt fejl RP. Bare Kør de kør de i røven. 150 vist. Kører de i røven på os. Han bare vent til at køre foran os. Ja, han kører efter os, Bare lad som om du stopper, skal til. Nu er du har mange igen. Bare lad pæsbilen hopper røvmart herude. Efter jeg igen, mand. Altså, han er lige bag os, dude. En fejl, vi er done. Nej. Der skal ikke komme op. Kom. Nej, det er ting det samme. Har det ikke kørt ind i sten med? Nej. Der er en mere. Kør lige gennem hullet der. Drift mod venstre heroppe bag næste gang her på forbi busken. Og højre, men fuck det. Han trumlede lige alle træerne over. Jeg elsker at fucking politiet kunne ud og køre bil. Oh. Jeg kunne næsten ikke køre af bilen. Pas på. Jeg pas på, de kører altså begge to lige bag os. Nej, dude. Er de efter jer igen? Det er ikke høj græs, det her. Er de efter jer igen? Nej, vi har kørt ind i dem. Vi done. Okay. Nej, kør. Kom nu, han er reddet. Hvor skal vi respawn? Ah, julerøg.
Hænderne op ud af bilen. Ej, jeg bliver plukket. Ja, så lad være med at skyde os, for fanden! Kom herop. Fucking idioter, mand! Nej, I døde. De må sgu da ikke, de må ikke stå og sige, at vi skal tage hænderne op og så skyde os. Oh my god. Han siger, hælderne op, og lige der hopper ud af bilen, bliver skudt i ryggen. Og så kom, han tog min Ja, penge. men så må I jo gå op til natmin. Ja. Vi skal sove. De må sgu ikke sige, at vi skal tage hænderne op, så bagefter nakke os. De lavede også bare en AP på mig før, jo. Det må de ikke, det der. Jeg er færdig i natmin.